Hej, jeg hedder Benjamin. Jeg har en bachelor i Art and Technology. Jeg bor i Aalborg. Jeg har startet en kulturvirksomhed, hvor vi laver kunstudstillinger. Jeg laver forskellige kulturelle projekter, men jeg er også sådan en, der sådan studerer, hvad foregår der i de forskellige sådan undergrundskulturer, og prøver at forstå den folkelige ånd. Og det er lidt det, som jeg har sat mig for, og det er sådan lidt mit materiale på en eller anden måde. Det er noget, der er mellem mennesker. Og jeg har fundet ud af, at i virkeligheden, så er vores kultur måske lidt ligesom en computer. Der er et program. Der er altså en masse lag af kodning. Og jeg har fundet ud af, at det er enormt vigtigt for mig at studere den kodning, som går helt ned i etter og nuller. Det er der, vi starter. Og så kommer der lag på lag på lag på lag, til man sidst har et styresystem, og man har et program, og i et program har man nogle værktøjer. Så det er meget komplekst, men jeg prøver at forstå, hvordan at de her kulturer finder deres potens, deres drivkraft. Og der har jeg fundet ud af, at det, som jeg oplever lige nu, det er, at de er enormt stærke, når de er jordbundet i den helt simple kodning. Følelser, venskab. Så det er de ting, jeg prøver at se, hvordan at der er ligesom nogle strukturer, der vokser organisk ud fra det. Og får lov til at blive utrolig komplekse og afføde kæmpe festivalprojekter. Jeg var inde i U-kirke i går, hvor der var en masse unge mennesker, der havde lavet sådan en digtoplæsningsforsamling. Og havde et niveau, der var stod langt over Danmarks Radio. Og der kan man sige, at der kommer et produkt ud af det. Der kommer et resultat ud af det, som rent faktisk har rigtig meget at byde på. Men hvad har genereret det her? Det har ikke været penge. Det har ikke været, at der stod nogle smarte iværksættere og tænkte, nu søger vi midler, eller nu sætter vi en eller anden struktur eller en eller anden virksomhed. Men det er opstået af en eller anden ånd, som får lov til at lave sådan en spiral, som bare vokser og vokser, og det krystalliserer sig. Så det er sådan nogle organiske mekanismer, som jeg prøver at forstå. Og derfor har det også været rigtig vigtigt for mig at tage mig tid til mig selv, og tid til at meditere, tid til at være i naturen. Fordi at i det studie af mig selv, det er der, jeg finder den her kodning, som skal til at skabe de her kulturer, som måske også bliver afgørende for at skabe en bæredygtig verden og en fremtid. Jamen, altså min plan er sådan set at prøve at arbejde med nogle af vores samfundssygdomme. Stress, misbrug og materialisme. Ja. Jeg lige nu er mit profilbillede på Facebook Grundtvig. Fordi på en eller anden måde, så står han for et eller andet omkring den folkelige ånd. Han står for et program, en kodning, som der går ned i det der, i det basale i at være menneske. Det med at mødes og synge og sådan nogle ting. Det bliver et udgangspunkt for at kunne håndtere de her komplekse strukturer, som vi er i, og den teknologi, som vi bliver bombarderet med, og medier. Hvis vi ikke har rod, så er det bliver det kun, altså det bliver sværere og sværere med den intensitet, som opbygger sig i vores samfund. Så er det jo ligesom at lege med elektricitet uden at have jordforbindelse, og det kan kortslutte. Så jeg ser det lidt som sådan en nødvendighed for vores samfund og for bæredygtighed, og prøver at undersøge de her mekanismer.